Den her bog, Dr. Faustus af Thomas Mann, det er en bog, der beskriver den geniale og sindssyge kunstner par excellence. Det er så også lige en bog, der resumerer hele den europæiske civilisationshistorie og filosofi. Og den er ikke nem at læse, det skal guderne vide. Men der er faktisk nogle mennesker, der gør det ganske frivilligt, også selvom de er ved at blive sindssyge af bare at læse den, og sådan en er vi på vej hen for at møde nu. Hej, ja. Dejligt at vide. Ja, gør. Den første gang, der kunne jeg simpelthen ikke slippe den. Der var jeg låst inde af den, og det var en helt anden oplevelse. Der læste du den? Ja, der læste jeg den. Altså, ja, det gjorde jeg, og var fuldstændig forhekset af den. Suget ind i den. Der kunne jeg ikke tænke på meget andet. Og det var i Spanien, helt tilbage i 1963. Der var det en besættelse for mig at læse den bog. Så jeg var egentlig glad for, at det på en måde kunne... at den kunne læse på en anden måde, på en mere afslappet måde dengang, uden for voldsom, uden at blive suget ind i den på samme måde. Den skal holdes lidt ud i afstand, det tager lidt ud. Det er altså faktisk en meget god måde at forholde sig til Dr. Faustus på, at læse den i bidder, og at holde den lidt i arms afstand, fordi den er farlig, det er den. Jeg synes, vi skal have det lidt rart. Jeg synes ikke, vi skal have det ubehageligt. Jeg synes, vi skal tage hen et sted, hvor det er også rart for dig at være, især med den her bog. Der er ingen grund til at gøre det værre end der. Nej, det har du ret i. Så jeg foreslår, at vi tager til Louisiana. Ja. Fordi der kan du godt lide at være. Ja, det kan jeg. Jamen altså, det er vigtigt, at der er behagelige omgivelser, når man skal diskutere den her bog. Dr. Faustus er en tysk roman skrevet af Thomas Mann. Den udkom første gang i 1947. Den er i denne udgave på 300 meget tætskrevne sider. Romanen reflekterer over forholdet mellem den store kunstner og samfundet, forholdet mellem gal og genial. Det er historien om den tyske komponist Adrian Leverkühn, der slår en handel af med djævlen. Adrian får kunstnerisk genialitet og udødelighed, men må til gengæld afstå for at elske noget andet menneske. Og han ender sin dage som sindssyg. Altså, jeg var fascineret af det der med at operere på grænsen til vanviddet hele tiden. Og det var jeg tiltrukket af også, kan man sige. Og så kommer den der bog. Jeg ved ikke, jeg kan ikke sige, hvorfor jeg var i den tilstand. Jo, det var også fordi, jeg røg meget hash dengang. Jeg røg meget hash, og jeg var sådan... Og det... Hvor meget er meget? Jamen, det var rimelig meget. Det var sådan... næsten... hver anden dag eller noget, der siger. Jeg kan ikke helt huske det, men det var ret meget. Og det betød altså, at jeg, synes jeg også, mistede måske overblikket. Jeg mener, at det at ryge hash på det tidspunkt var farligt, simpelthen. Det var farligt, og det blev stærkt accentueret, da jeg læste den bog. Stærkt accentueret. Det var som om, at Thomas Mann ledte mig frem til lige præcis den djævlepagt, som han skrev som bevægende om med komponisten Adrian Leverkühn og hans kontrakt eller hans pagt med djævlen. Det følte jeg. Jeg kunne enormt godt forstå det. Og så meget mere, som det var, altså, at det næsten var fysisk skrækagtigt. Hvordan det? Prøv at fortælle mig, hvordan det føltes. Ja, det var sådan, at den kulde, som Thomas Mann skriver om, da Leverkühn møder, rent fysisk møder djævlen i sit studereværelse, den kulde, den kendte jeg allerede. Den kom op nedefra. Jeg kunne føle, at jeg stod på randen af en afgrund. Og jeg følte, at den kulde kom op og ramte mig. Og det er uafrysteligt, det indtryk. Jeg kan stadigvæk huske det, og det var uhyggeligt. Altså, mens du læste? Mens jeg læste, og også i pauserne, mens efter jeg havde læst. Ja, det står faktisk her. Altså, djævlen kommer ind i
i rummet til Adrian. Ja. Hvad sker der? Hvor? Jo, men det er lige der i begyndelsen, ikke? Altså, og der er han meget forskrækket over, at han fryser så meget, skælver og dirrer. Og det er simpelthen fordi, han siger, at jeg sad endnu nogle sekunder uden at slippe ham med blikket. Djævlen er kommet og sat sig, og iskulden henne fra ham trænger sig frem mod mig, skærende, så at jeg i mit tynde jakkesæt føler mig værveløs og blottet. Og så går han faktisk ud og finder et tæppe. Så det har man det meget, meget konkret, altså at den her kulde, som jo altså dels er en fysisk kulde, men jo også er et symbol for, at det er lige præcis den pris, han vil gerne have, at Leverkühn, komponisten, betaler for at få de inspirationer, som han har brug for at skabe det helt ukendte, det helt nye. Der er symbolet, det er, at han afkøles menneskeligt. Det er jo meget stærkt. Det er meget stærkt stof, synes jeg. Hvad stillede du op med den angst? Altså, måtte du tage hjem fra Spanien, eller hvad gjorde I? Ja, det måtte jeg faktisk. Altså, jeg måtte faktisk tage hjem. Altså, det er nok en psykose, jeg har været i, fordi jeg var bange for, at jeg kunne gøre skade på mine omgivelser. Jeg var bange for, at jeg kunne lave ulykker. Jeg var bange for, at jeg kunne tage en kniv og slå min kone ihjel. Sådan nogle vilde ting, altså. Det var meget uhyggeligt. Fik jeg nogen til at hjælpe mig med at vi kunne komme til Danmark, før vi regnede med. Fordi jeg følte, at jeg skulle have nogle gode råd. Det, der var afgørende i den situation, det var, at man ikke var alene i verden. At der var nogen, der havde samme erfaringer. Og der fik jeg gode råd af nogle venner, som jeg vidste kunne hjælpe mig i det der. Havde de så læst Dr. Faustus? Ja, det havde de. Det havde de. Jørgen, hvordan kan man blive, det skal jeg forstå, hvordan kan man blive næsten sindssyg eller angst af at læse en bog? Altså, jeg kan godt sige, jeg må hellere træde et skridt længere ud af vejen og sige, at den tilstand, jeg var i, da jeg læste Thomas Manns bog, den førte til en erkendelse, som var forskrækkende simpelthen for mig, altså det, samtidig var jeg klar over, at det var en bagage, som jeg ikke bare kunne kaste væk. Og hvad var det for en erkendelse? At jeg nok kunne fortsætte med at danse på afgrunden, altså at skabe noget, men jeg skulle passe meget på at holde mig selv i tømme. Jeg kunne ikke eksperimentere med, altså jeg har aldrig nogensinde taget LSD, og det var klogt. Fordi jeg følte, at jeg var tosset nok. Jeg havde ikke brug for at blive skubbet længere ud. Og jeg var i gang med at lave meget eksperimentelle film dengang, hvor det hele drejede sig om at opfinde alfabetet forfra. Mm. Altså opfinde, hvad er lyd, og hvad er billede, og hvad er redigering. Altså jeg var ude på at lave ting, som ikke var blevet lavet før. Og det er jo faktisk også det, Adrian gør, ja. Hovedpersonen. Han opfinder 12-tone musikken, ikke? Ja, det gør han. Noget helt nyt. Ja. Men altså, jeg tror stadigvæk ikke helt, jeg forstår det. Hvordan kan det være, at man ikke sådan kan, ligesom andre mennesker, trække vejret ned i maven og tage opvasken, hænge vasketøjet op og så gå ind og lave noget kunst bagefter? Jamen, det er der jo dybe forklaringer på, vil jeg sige. Det er jo sådan, at vi vil jo, altså, hvor er vi så, vi andre i forhold til de store kunstnere, vi vil jo gerne have den store kunst. Og så vil vi med andre ord godt have, at de offrer sig for at nå de store mål. Mm. Det er jo nøjagtigt, som jeg også har det med cykelsporten. Mm. Altså, at jeg vil gerne have de store præstationer, og jeg er så fuldstændig ligeglad med den humanistiske del af det. Jeg vil gerne have, at de kommer derud, hvor de kan være, næsten på hvilket som helst vilkår. Det er prisen. Ja, det er prisen. Og jeg vil meget gerne tale for geniets plads i vores verden. Og geniet, som er så utilpasset ofte, utilpasset og som følger driften i sit værk og skaber noget nyt og som undervejs må kotte alle mulige andet af, at det er alt det menneskelige måske. Det er det, som Thomas Manns bog handler om.
Og det, det følger jeg mig meget anfægtet af, da jeg læste det første gang. Og det siger mig noget endnu i dag, når jeg læser den igen. Det siger mig virkelig noget. Altså så Jørgen, så du synes, at altså på en måde, så skal man faktisk være gal for at være genial. Man skal... Ja, det synes jeg egentlig, ja. Jeg synes, den fornuftige litteratur ikke er interessant, hvis jeg skal sige det helt groft. Og den fornuftige musik er slet ikke interessant. Jeg synes, den musik og den litteratur og den kunst, som er noget ved, den går ud over grænsen. Absolut. Så hvis man skal svare firkantet på det, ja, så skal der være et element af galskab, et element af vanvid, et element af vovemod, for at det bliver noget interessant. Det synes jeg virkelig. Men nu sidder vi her vi sidder rart og kigger ud over havet på tryg afstand. Men der er jo altså vippen, som man kan gå ud på hjørnet og tage hoppet, ikke? Jo, men det vil jeg aldrig gøre. Jeg prøver mig ikke om at være på dybt vand. Både overført forstand, men især i direkte forstand. Det prøver jeg mig slet ikke om. Altså jeg tænker på, at vi skal, fordi altså, hvis man skal opsøge afgrunden, så er vi jo nødt til at gå ned og opsøge havet en lille smule. Sidde lidt tættere på. Jo. Så jeg foreslår, at vi går ned til vandet. Vil du ikke med? Okay. Nej, hvis jeg går med. Jo. Ja. Jo, med dig vil jeg gerne gå ned. Det er altså faktisk slet ikke så koldt. Okay. Du er helt sikker? Ja, jeg er helt sikker. På mit vedkommende. Det er jeg skal dejligt. Ikke nyde noget. Kom nu heller op igen, ikke? Jeg kan kun redde dig herfra. Ja. Op, ikke? Et skridt op. Altså, når du nu kigger tilbage, nu står du i den anden ende af livet. Ikke ved slutningen dog, men dog alligevel i den anden ende. Ja. Kigger tilbage på dit eget kunstnerliv. Altså uden sammenligning i øvrigt med Adrian Leverkühn. Har det så været det værd, altså de omkostninger, du har betalt? Ja, det må jeg sige ja til. Altså, jeg har ikke nogen fortrydelser, når jeg ser tilbage på mit liv. Jeg har lavet den kunst, jeg har haft lyst til at lave, og jeg synes også, jeg har det liv, som jeg fortjener, eller som jeg har bragt mig i position til at have. Det synes jeg. Mm. Så jeg har ikke nogen fortrydelser. Jeg synes også, at mine forhold til mine børn og så videre er meget afklaret og godt, og der er masser af kærlighed i mit liv. Så der er ikke den kulde, som jeg følte dengang, da jeg læste bogen. Den eksisterer ikke mere. Den kulde eksisterer ikke mere. Jeg efterlader Jørgen lidt med Dr. Faustus, som man nu kan læse for tredje gang, for som man skriver i det seneste nummer af tidsskriftet Hvedekorn. Jeg er træt. Jeg trækker mig ud af billedet. Det kan spille videre uden min medvirken. Jeg gider ikke være venlig. Jeg er god til at sige noget, men jeg ved ikke. Så enkelt er det. På gensyn i næste uge. Min tillid til andre mennesker er min selvtillid. Min evne til at se det geniale hos andre skærper mit syn på at finde det hos mig selv. At brænde inde med sin egen storhed er det samme som ikke at kunne rumme andres. Min uklassificerbare person er konsekvensen af et bevidst valg. Jeg har beriget mig selv med en tilladelse til at udleve både geniet og idiot. Fuck. Hæft noget lort. Hæft noget lort. Hæft, mand. Chaleur.